Så er det officielt den 1. december. Klokken den er 7 minutter over midnat. Jeg har lavet No Shave November, hvilket ikke er blevet særlig pænt. Jeg har ventet hele måneden på at få lov til at klippe det af, så det skal bare gøres. Lad os se, hvordan det er. Altså, det ser sådan ud indtil videre. Det her, det er fandme ikke pænt. Jeg tror sgu også, at jeg klipper det af. Jeg tror, hvis jeg beholder det sådan her, så får jeg en trang til at invadere Polen og sådan noget. Så er vi fandme danski. Vi ses senere i dag. Prøv at lave en transition. Hey, the wagon is here. Sådan. Goddag. Goddag. Vi laver en stabil... Welcome to Decode Trainer. Nice. Bare lige mod indgangen. Kan man tage lige gøre den? Ja, jeg har den. Let's go. Yes, sir. Er det julestemning? Ja. Velkommen til juletræning 1. december. Officielt, som I kan se. Julehumør med julesweateren og strøms. Og selvfølgelig skal det fejres med en blålys, der udløb den 20. i 7. Very nice. Så den skal jeg sgu nok nydes. Selvfølgelig har jeg ikke taget nogen fucking oplukker med, men jeg har med Pyrex. Se om det virker, når der er sådan en halvstor bøt sådan en her. Det er lidt så fint af. Ej, det fungerer sgu. Nå, men som vi siger, skål i pillerperler, som for nu er på Fyn, for fanden. En pillerperler står på et bord, kier sig, står kier sig. Den er fandme gært. Skal tage Pyrex out. Kører lige arm i arm for de homeboys. Så er du fandme klar. Nå, første øvelse det er bænk, fordi hyggetræning. Der er sgu ikke nogen af os, der gider at gå i gang med noget ben i dag. Der har vi trænet rigeligt af, bare roligt. Det er derfor, vi har lang bukser på, vi gemmer ben. Men vi starter med bænk. Jeg var chicken legs. På en 4 stykker, og så skal jeg svære med julesweateren. Det kan godt være, at det ikke er så meget julehumør så, men jeg har haft lidt bøvl med albuen, så jeg skal lige have nogle sleeves på. Og så arbejder vi ellers deroppe, ellers så kører vi bare working sets for nu.
Vi så får lige sat de der clips, eller hvad fanden der er, en op, fordi min arm, det er sgu en smule længere end Joachims, så jeg skal lige have det. Så er der 100 løg på nu. Jeg skal se, om jeg kan ramme 110 for en enkelt, måske lidt mere. Jeg må se, hvordan det føles her. Kør 100, så 105. Så se, om vi kan skrue lidt op på vægten. Ja. 110 for en enkelt. Vi ser lige, hvordan den føles. Og hvis den er god, så er det deroppe af. Derudad. Du skal altid lige få godt held. Stadig gæret helvedes tid, men den skal færdiggøres i løbet af den video her. Der er ikke andet for. Går efter min PR. 120 tænker jeg. Det her det er sådan set min PR, men 110 fløj fandme op. Nu må jeg se, om jeg kan ramme min tidligere PR. Måske mere. Det finder vi ud af jo. Gæret juleøl for helens skyld. Selvfølgelig. Fy. Fandme ja! Fuck ja! Du har det! Ja, for fanden. 125, ikke? Til prøve. Ja. Se om vi kan få en ny PR i dag, 1. december. Så må vi se, om der er nye PR på vej. Selvfølgelig så hører vi All I Want for Christmas Hardstyle, fordi det er december for helvede, det er snart jul! Yes, sir. Kom. Kom så, fast. Hjem. Og jeg kender det, kender Jeg tænker, at hvis jeg rammer 130, så bunder jeg bare den her gade juleøl. Altså, fuck it. Kør bare. Og sådan, man. Håber vi kan starte 1. december af med W, eller 2 gange W. Det vil selvfølgelig være målet. Selvfølgelig også en lidt over en halv gade af julebajer på linjen. Selvfølgelig har jeg lyst til at bunde den. Selvfølgelig har jeg lyst til at få min PR med. Og sådan. Make my wish come true. All I want for Christmas Fucking klar, man. Kom nu. is you. Here we go again. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Ja, fandme! Yes, sir. For satan, ja. Fucking hell, man. Kom her, mand. Fuck, du ser. Fuck, det er fedt. Der skal der fucking drikkes julebajer, der skal jeg. Nå, det var sgu godt med bænk og bajer. Så nu kører vi lige nogle pull-ups, indtil der er plads over i kabeltårnet, så vi kan køre nogle daisy chains og sådan noget. Yeah, buddy. Manden for fanden. Yes, sir. Og det vil man skal anlægge. Let's get to the point. I need no thanks for killing scum.
tá no toque dessa porra. É o DJ menor da CO, carai. Den er altså fandme vildt ud. Ja, boy. Big chill. Big chill. Big chill. Så det. Andersen sætter og træner patter i dag. Så det skal ikke for sjov, hvis der er, han hænger lidt i bremsen. Det her er fucking top form lige nu. Det bliver en lidt kort træning i dag, for det er bare en hyggetræning jo. Men vi skal selvfølgelig slutte af med lige at se lidt fucking pumped ud, så jeg tager i hvert fald trøjen med, så skal jeg køre nogle fucking curls. Done. Yeah. Thank you for today. God jul.